Yes, så optager jeg på det her. Så, det var så del af mit video. Jeg forsøger at få styr på min video. Den har afvist hukommelseskort. Det passer i hvert fald ikke, fordi jeg har lige puttet et nyt i den. Så jeg forsøger at få styr på de der bare. Vi har jo lige siddet og proppet, nyt hukommelseskort. Så det passer i hvert fald ikke. Ej, der siger så no SD card, men det gør den, fordi jeg lige proppet ud. Jeg har lige taget det ud. Jeg har lige siddet og taget et nyt kort ind, så der er et eller andet gang med kamera. Når man tænder her. Nå, nu vil den godt optage sig. Men så har vi så en af dobbelt, så vil jeg så optage på det der, du er så meningen at optage på det her, så er det så bare en ekstra video. Så jeg fortsætter så lige på det der kamera, så.